er den her. Succesen alle har ventet på. For manden med den gyldne stemme er tilbage. Du synger som en røv med øre, og du stopper det lort nu. Er du med? Nu er Willy på gaden igen. Jeg har et band. Vi har også store planer, så... Ved du hvad, vi kan give dig 320 kroner en togbillet og så... Jo. Fuld af fornyet energi. Hvad så, Willy? Og klar til det store comeback. Jeg er væk i 4 måneder, mand, og så er jeg allerede nede. Jeg tog lige en pille, jeg troede var albergin. Det var det godt nok ikke. For nye toner er på vej for Willy og hans band. Prøv. Jeg er fra Tårnby, jeg har en tatovering, jeg lige kommer ud af spillet. Hvis du så meget som bare trækker vejret, mens vi spiller musik, så kommer jeg efter dig med en jernstang. Hvad så, København? Med en række af de bedste musikere venter det store gennembrud. Vi skal have en pladekontrakt, vi skal lave en demo, vi skal spille rigtige koncerter. Os? Ja, for helvede, Svend, os! For denne gang vil det lykkes. For Willys enestående band, The Winstons. Ja, hvad fanden? Jeg vil lige advare om ledende. Ledende. Jeg lever af det, ikke? Jeg er professionel. Ja, det er nogle sexleje, ikke? De lyder lidt alvorligere, end de er. Du laver lyd, vi laver lyd. Så står med det. Yes. Nu hjulpet af pigen med de skjulte talenter. Så kommer du og beder om kaffe, og så skal jeg lige pludselig synge i et eller andet band inde ved siden af. Du synger røven ud af bukserne. Så er vejen banet for The Winstons. Det mest skelsættende band siden The Beatles og de skrigende halse. Jeg sidder og får lyst til dig, ikke? Hvor langt ud kan man komme? Thomas Bo Larsen. Lene Maria Christensen. Allergami. Er det rigtigt? Er I jo større pikke end os andre? Henrik Noel Olesen og Jimmy Jørgensen. Flemming, du tager for meget dope. Ja, men jeg har heldigvis ikke taget skade, vel? Store planer kommer på lydsporet i din biograf.